Goddag, Jørgen. Goddag. Jeg er jo kommet her, fordi jeg skal lave et interview om dig, med dig, om dit liv, om dit filosofiske liv, og hvordan, ja, mest omkring din filosofiske person, og så videre. Ja, for jeg er jo et meget filosofisk menneske. Men du kan starte med at fortælle lidt om din barndom, og hvordan filosofi måske har bidraget til din filosofiske væsen, som du er nu. Ja, jamen jeg blev født den 14. juni 1937 i Aarhus, så jeg er 77 år nu. Og jeg havde en bror, har jeg stadig. Og min far han vækkede os altid med at skrive, vågn op Jørgen, vågn op, der er sorte piger på kajen. Selvfølgelig kun om sommeren, men så var der også sorte piger på kajen. Og det er nok det, der bunder min interesse i den sorte kvinde i dag. Det har jeg altid gjort. Jeg har altid været meget fascineret af den sorte kvinde. Og, men ellers var vores far ikke så rar ved os. Han slog jer, eller hvad? Han var en satanskab. Og men det vi blev større, så fik jeg mere og mere interesse for cykelløb. Og jeg kunne sidde flere timer og sidde og kigge og forestille mig en etape i et cykelløb. Så sad man blyant, så havde jeg forestillet mig cykelrytterne, Eldorado, alle de gamle. De kører hele etapen. Jeg kunne sidde og følge med mine øjne inde i mit hoved hele tiden. Uafbrudt. Og jeg er jo selvfølgelig også cykelkommentator nu, så den drøm har jeg ligesom fået udlevet. Men hvordan har det indtil videre påvirket dig som filosof, altså som en filosof og dit filosofiske? Ja. Væsen? Eftersom de her sorte piger var på kajen. Og fordi min far og jeg er meget oppe i, hvordan de så ud. Og det har min familie altid gjort. Og jeg har altid tænkt med øjnene, jeg har oplevet ting med øjnene. Og det har været meget med formen. Jeg har altid oplevet ting med formen. Og det ydre. Og det er ikke for noget overfladisk. Men formen er jo en form for noget. Så det er jo ikke bare overfladisk. Men jeg er meget inspireret af Søren Kierkegaard. Det har jeg altid været. Og han har sagt det her med lyst, tvivl og fortvivlelse. Det dyrker jeg meget, fordi det er jo i hvert menneske. Lysten er der, tvivlen er der, og ikke mindst fortvivlelsen er her også. Det kan du for øvrigt se en film, der er lavet om mit liv. Er det den, hvor man kan se de tre æstetiske faser? Ja, det er det præcis. Lige præcis. Og nu nævner du æstetikken, for jeg er et meget æstetisk menneske. Det kan vi jo ikke komme udenom. Fordi som sagt, jeg oplever ting. Jeg observerer. Jeg ser, danner verdensbilledet omkring mig. Jeg føler ikke, jeg ser. Jeg lever med øjnene, som jeg har sagt før. Og mange mennesker vil selvfølgelig mene, at jeg er meget betaget af erotik. Og det er jeg selvfølgelig også, fordi jeg mener, at erotik er en smuk ting. Det skal ikke menes perverst eller liderligt. Men jeg er meget et erotisk menneske. Du kan nok se min film Erotic Man fra 2010. Jeg er ved at blive lidt gammel, så jeg kan ikke huske så meget mere. Og for erotik er et sprog mellem mand og kvinde. Og det er et smukt sprog. Og det kan man lave en utrolig masse referencer. Men det kan man også læse i mine selvbiografier. Jeg har jo 3 ben med mine erindringer. Og der går jeg også meget dybt med det her. Men ja, som filosof er jeg, min filosofi er mest bare æstetikken og det smukke ved mennesket, og det smukke udseende, som du forstår. Ja. Jeg tror, det er for i dag i hvert fald. Ja. Jeg kommer nok tilbage i morgen. Ja. Måske ikke. Vi skal lige se på redaktionen, hvordan det er, om der er nok til en direktør. Men indtil videre, så tror jeg, det er Det er i orden. Vi snakker fint. Hej, det var hyggeligt at møde dig. Skulle du ikke have en kop te? En kop te? Ja. Det må du meget gerne. Okay, det er i orden. Så kom jeg ind i stuen.